quiche Lorraine, en dejlig fransk tærte. Jeg starter med at putte noget bacon i ovnen, og så skal jeg lave æggemassen. Det er æg, mælk og creme fraiche, der bliver pisket sammen. Så fint hakker jeg timian og hælder ned i æggemassen. Sammen med revet ost. Her bruger jeg noget emmentaler, salt og peber. Nu er baconen lige forstegt en lille smule og ryger ned i tærtebunden. Så skal jeg have æggemassen ud over. En lille smule revet ost på toppen og lidt frisk kværnet peber. Og så er det bare ind i ovnen med den. Nu har tærtedejen fået cirka 30 minutter i ovnen og er blevet dejligt gylden på toppen. Så nu skal vi smage den. Den smager dejligt.